Du er medlem af en gruppe, som har fået en netværksapp. Og inde i den her app, der kan du finde opslag fra din facilitator. Der bliver delt referater og dokumenter med dig. Du kan finde begivenheder, du er blevet inviteret til. Og så kan du også finde informationer på alle de andre medlemmer, som er med i gruppen. Det første, du skal gøre, det er selvfølgelig at downloade appen, og der ligger et link til den i den mail, du har modtaget her. Jeg går ind i appen, som jeg har downloadet på min telefon her, og her taster jeg så bare min e-mail. Og jeg trykker login via maillink, så vil der gå et øjeblik, og jeg vil modtage en login-mail i min indbakke. Jeg hopper ind i Outlook-appen, og så skulle jeg gerne se en login-mail lige om et øjeblik. Og herinde der er der en bekræftelseskode, så det er en god idé lige at kopiere den ud. Det kan være, at vi får brug for den, og så skal vi trykke på login-knappen herinde i mailen. Og så ryger jeg direkte ind i appen her. Nu handler netværk jo naturligvis om at give mere, end man får. Men der er selvfølgelig en masse mulighed for at finde alle de her informationer, jeg netop lige har snakket om. Vi har events eller begivenheder hernede, hvor man kan filtrere på grupperne, og man kan filtrere på datoen og inviteret og ikke besvaret osv. Der er en chatfunktion, hvor du kan få fat i alle de andre medlemmer. Når man trykker en ny chat herop, kan man vælge flere mennesker, man gerne vil chatte med. Og alle referater og dokumenter, jeg snakker om, der skal vi ind under en gruppe. Nu går jeg ind under Aarhus-gruppen her, og hvis jeg så åbner menuen herude til venstre, så kan jeg jo gå ind under dokumenter. Der ligger alle dokumenterne, der er delt med mig. Og jeg kan gå ind under artikler her, alle opslagene, som er blevet delt med mig også. Men her er den vigtigste, her hvor det handler om at give mere, end man tager. Og det er jo spørgsmålsmodulet. Og herinde der kan vi stille spørgsmål til hinanden, og have mulighed for at hjælpe hinanden med de udfordringer, vi nu har. Det interessante ved den her, det er netop, at man kan søge alle spørgsmålene bagefter. Så når man har fået et svar og markeret det, som man kan se her, det er de grønne kasser, så kan man faktisk søge i alle de her spørgsmål og svar bagefter. Det er lidt smart. Nu hvor det er en app, så får du også notifikationer, når der er sket noget nyt inde i appen. Blandt andet så er der, når nogen prøver at få fat i dig via chatten. Ellers så får du faktisk også en daglig mail, hvis der er noget nyt inde i appen, du ikke har set endnu. Og inde i den, der vil du få en samlet oversigt. Hvis du ikke er til at bruge en app, jamen så kan du også godt tilgå løsningen på en computer. Og det er blot ved at bruge det andet link, der ligger inde i mailen, du har modtaget. Og når du logger ind på samme måde, som du gjorde på mobiltelefonen, jamen så vil man få adgang til en browserversion af appen i stedet for. God fornøjelse med din nye netværksapp.